Prøv at se de her ender her. Det er Se, hvor cute de er. Cute. Og vi er lige ude på tur. Så men vi har så glemt at tage mad med til dem, så det er jo bare flot. Ja, ej, prøv at se, der er en, der lille der på vingen, den ene vinge. Ja, den er sygt cute. Yes, det er sygt cute. Hvis vi går herover til dem, der er i vandet, de er så sødt ud. Jeg får se. Endda når de går i vandet. Og så er der bare Man kan til bare se deres fødder klask nede i vandet. Ja, prøv at se, de glider sådan lidt. Ja, fordi der er fucking måger, de er sygt irriterende. Ja, så de står bare lige derovre og hygger sig. Ej, der er Prøv at se. der er en mikroø derovre. Ej, hvor? Derovre. Ej, ja. Der er nogen over på øen. Nå, hold da kæft. Skal jeg lige finde øen der? Så yes. Jeg kan ikke lide, at der kommer så tæt på nu. Polly, hvis Rosa, hun er bare lidt bange for dem. Og jeg står bare her og glor på dem. Jeg er sgu lidt bange på, hvis de kommer lige med der klasker ind i hovedet. Men det gør de ikke. Prøv at se, de skrider bare væk bagefter. Og så bare der. Skal jeg gøre det som Ludvig? Ja. Hoppe ud i vandet og få det ene ben godt. Ja. Nu går vi lige ind. Fordi Lud, hvis du ser... Hvis du ser den her... Ja, det er rigtigt, det jeg siger. Du røg ned. Hvorfor fanden står der høj midt ude i det hele? Det skal du ikke spørge mig om. Du filmer ikke engang på dem. Ej, den der kunne flyve. Hold da kæft. Og den havde et blad med i røven, kunne jeg se. Så bare så I ved det, så er den der en pige, og det der den dreng. Ja. Men drengene, de er... Hvad var det? Det er sådan en krav. Drengene, de er sådan møg flotter. Gider I godt holde kæft, mor? Men på en eller anden måde, så er det godt, det. Hold kæft. Og jeg har altid bare lyst til at tage en med hjem. Jeg vil helst have en dreng med hjem, fordi der kommer en løber. Jeg står ikke så tæt. Men ja. Men de larmer. Men de larmer sygt. Altså, jeg vil gerne have en pige med hjem. Jeg vil altså gerne have en dreng med hjem, så. Jeg synes bare, pigerne er lidt pænere. Jeg synes, drengene er pænere med deres færs. Ja. Men så pigerne er sygt. Det der, det er en dreng. Og det der, det er en pige. Forskel på drenge og piger. Drengene er lidt flottere. Ej, så kommer jeg bare lige en svømmende der, var. Den er sygt tæt på os. Ej, den er sygt tæt. Goddamn! Den er så sygt tæt på. Jeg tror sådan, den er en halv meter. Hvis du vil have en med hjem, hvorfor vil du så ikke have den er tæt på, Rosa? Jeg vil gerne have en med hjem. Hold kæft! Ej, prøv at se de der to, der slås. Spassusfugle. Der kommer nogle mennesker. Det er lige godt, Rosa. Kommer der også en pige til? Det er det, de